YouTube, der er det episode 6. Kevin, Tror jeg. Ja, hvad? lige til starten. Jeg skal lige ud og pisse. Okay. Vent lige dernede. Ja. YouTube, han holder lige en lille pause, eller pause. Pis pause. Men vi skal til at ned og undersøge en grotte hernede. Som vi kan se. Så der er meget mørkt. Det er det så ikke. Men den skal vi undersøge lige nu, hvor han er kommet tilbage. Sådan hvad du teach. Så Nico. I'm back! Shit, man, du kan sgu pisse hurtigt. Jamen, jeg er ikke engang nået at drikke en halv liter af min kugle. Det er sgu store sager, mand. Er det der grøn? Prøv at se hernede. Hvad for en vej skal vi Kevin, gå? kom så. Kevin, jeg ved, hvad vi gør. Vi følger med strømmen. Ja! Ej, jeg fik det. Vi skal have det hele. Jeg fik den. Nej! Shit, man er jo fløjet ned i et dybt hul. Det hul skal vi også lige undersøge om. Vi skal lige have alt jernen. Okay, den ser vi senere. Jamen, så er der altså ikke mere. Skal jeg ikke lige gå op og stoppe vandet? Det gør jeg. Nej, bare hug det der. Jeg stopper den. Okay, det kan jeg ikke endnu. Okay, så går jeg op. Hey, endnu en grotte. Ja, den har jeg set. Nej, der er i hvert fald bare et hul. Jeg stopper vandet. Den er stoppet. Jeg stopper det helt op ved starten. Jamen, Og så kan man også gå forbi her. Jeg prøver at gå længere op af, Kevin. men ven, kan du ikke så lige vente på mig? Danny, han er ikke inde. Nej, kan du ikke vente på mig? Ja. Jeg sætter bare lige faklen. Jeg har fået 3 øjne. Og du har en. Ja, okay, den skulle nødt bare være kæmpe, den her grotte. Har du ikke nogen flere fakler? Jo, jeg har 14. Kom, Giv mig. kom on. Prøv at se det her. Prøv at se, hvor epic. Satan, den er stor. Nu kan jeg være monstre. Det var nice. Kevin, vi går herned. Oh, nej. Der er en spider. Jeg har ikke taget våben med. Jeg er heller ikke. Lad os svømme hen imod den. Ninja, parkour, master. Au, for helvede. Au. Styrkelse. Vi fik den. Jeg blev ramt af skeletor. Den lå dobbelt kill, mand. Den må ikke lå Og jeg har dobbelt. bare fundet jern. Lol, jeg døde. Så, nu døde jeg sgu også. Så er det dernede igen. Ja. Kevin, vi løber. Kom så. Ja. Vi skal ikke miste alle vores ting. Anders og Katrine er disaster. Og alene stuen bare kommer med. Nå, for helvede, Nico. Okay, jeg skal lige sætte timer Hvor lille mand stiger ude. Se på monstret, så kommer os på eventyr. Nå. Vender du ikke lige for helvede? Jeg tror, det er bedst, hvis vi går sammen. Sådan. Sammen. Ned efter tingene. Ja, der er items. Den der skide. Der er skeleton. Hvad er dine items? Au! Hov. Du ved godt, du brugte næsten alle dine slag på at slå på mig, ikke? Det synes jeg ikke var fair. Kom så, vi skal længere ned, Kevin. Zombie. Den kan vi godt tage. Den tager du bare. Okay, det føles mærkeligt at stå inde i en zombie. Nej. Ej, fuck, jeg er også nødt til. Creeper! Satan. Hold da kæft, det er et chok, jeg fik, mand. Okay. Hey, der er lava. Fedt, hva'? Hvad er det der nu? Og jeg kan ikke komme op. Sådan der. Men Kevin, prøv at se, der er en af de der store ting her. Ja. Med 2 skeletons, der bevogter det. Og der er lava derhen, fordi der er lys. Kom så. Der var den ene vogter. I killed that skeleton. Og der er masser af jern. Hov, sorry. Dræb ham. Dræb ham. Det er noget snart drukner, mand. Kevin, jeg har fundet en kæmpe flod. Jamen, kan du gå lige vente, jeg skal efter mig. Skeleton. Så styrer du.
Jeg har fundet dig. Jeg har et lille problem. Hvad fanden? Du skal fandme ikke begynde at eksperimentere, når det er lave. Man kan komme op derhen, Kevin. Okay. Hey, der er vand derhen. Hvad Der er er vand. Vi graver os forbi. What the fuck? Undskyld. Fuck, du er tæt på. Meget lige totalt meget min intro. Kevin? Ja. Du har ikke... lad mig tænke... et håndtag? Hvorfor det? Kan du lave et? Hvorfor det? Fordi jeg har lige til en ting. Hold min kæft. Hvad? Det er en nem måde at grave på. Hold da kæft, det er en jernhule, mand. Det går endnu længere ned. Kom så, Kevin, vi tager den her vej først. Har du flere? Nej, men jeg har en crafting box. Ja, den kan man virkelig bruge til meget, var. Bam! Hvordan skal vi nu komme op? Altså, jeg har faktisk 2 sticks og et stykke kålæg. Okay, så lav lige en crafting box. Jeg har lavet en. Den står hernede. Det var dejligt. Lys. Kevin! Jeg har fundet guld og det der blå sten og en creeper. Nej, creeper! Jeg har ikke set nogen creeper. Den står lige der. Den kommer nu! Kevin! Den springer bare alt, hvor skud. Nej, prøv at se her. Hammeren og ham. Du er ikke mig. Men det spring. Lå, jeg har 4 iron. Ej, det kunne være nice, hvis du... Kevin, prøv at se her. Jamen, jeg har iron på mig. Okay. Tag det. Men har du sticks? sticks? Jeg har 1 stick. Det er bare ikke nok. Vi skal bruge 2 til en ironhugger. Jamen, har du ikke noget træ? Jeg tror alle der mig inden jeg gik herned. Ej, altså, hvor klogt var det også lige. Nej. Jeg tror ikke, vi skal op nu. Nej. Jeg kender en anden måde, vi kan få det fjernet på. Jamen, TNT. Jeg har kommet under det der. Vi kan lave et håndtag. Okay, er du klar? Lige først tage fat. Hvor er crafting? Nogen er der. Så skal jeg skulle lige have lavet et håndtag, du. Så har vi sgu et håndtag. Så bare dæk det godt. Er du klar? Dæk det godt ind. Spring. Kald du det der ordentligt og dæk det for? Nå, okay, det er det vist der. Så for satan, det er tændt. Det er tændt. Hvor er kæft væk? Jeg tror, det er væk nu. Har vi nogle flakler? Jeg prøver. Prøv lige at sætte noget lys. Ja, jeg tager lige en fakkel herinde. Hey, jeg fik kul. Wow, jeg kan ikke se noget. Fik vi det? Ja. Nej, jeg har ikke fået det. Jeg heller ikke. Jeg kan heller ikke finde det. Nej! Jeg har lige mistet guld. Hallo, please sæt den der Jamen, fange. jeg rykker bare lige lidt rundt, men fordi det er det eneste. Altså, nu har vi lige mistet alt det der guld der, ikke? Fuck det. Bare lige til jer YouTube-seere derude. Man skal ikke få guld med TNT. Jeg tror, jeg går op nu. Så, tak. Hey Kevin, jeg er med Jeg TNT. ved godt, men jeg har ikke flere håndtag. Jamen, så har du ikke noget lys, fordi der var jo også det der blå noget her. Jamen, vi har jo stadig ikke nogen sted. Der. Kevin, vi kan ikke finde op. Vi bliver nødt til at have et hus her. Så du siger, at vi skal overleve hernede? Yep. Kevin og Nikolaj på eventyr. Okay, vi slutter nu. De Vi slutter nu. både Ses, YouTube. Ja, wow.